Okay, det der sker, det er, at timen den er skudt godt og grundigt i gang her. Jeg er sammen med Victor Frankert, og vi er klar til at flække det her emne. Vi er friske, vi er veludvildt, og vi har haft en knaldhamrende god weekend. Så nu er vi klar til at tage imod det her emne, og det er budget og det med at flytte hjemmefra. Yes, det er mandag i dag, og vores dag har været delt op i 2 forløb. Det første, hvor vi skulle lave budget og kigge på lejlighed, og så være inde på en website og lave nogle opgaver, som skulle give os indblik i det med at flytte hjemmefra. Og i vores andet forløb, der var der 2 søde damer fra Skat, der var inde og give os et lille foredrag om, hvad skat er, og hvordan man betaler det. Og så derefter, så var vi inde og kigge på vores NemID, inde og se, ja, alt det, hvad vi betaler i skat, for vi betaler faktisk lidt i skat. Og til sidst så vi en film om skat, noget der hed Skat for Dummies. Det her ved tirsdag, og mig og Anton, vi er klar til at arbejde rigtig hårdt her i dag. Men vi starter lige med at spille lidt, så vi se, hvad det er. Godt Frankert. Dolphin Olympics. Nej. Sådan. Rigtig hårdt arbejde. Ja, sådan. Laver dans. Fatter ikke noget af det her. Fucked up, man. Fuck budget, virkelig. Det er tirsdag, og det er stille time med Anton. Hvor smiler du, Anton? Jeg vil lige høre nogle lækkerier for ørerne her. Nu skal du bare høre og kigge med her. Vi er færdige med vores budgetskema. Vores udregninger. Vores billån. Vores opsparing. Vores lønseddel. Og vores SU. Kaching! Super. Det er onsdag morgen. Vi blev færdige med vores budgetskema her i går, og Mester Frankert her vil lige lave en gennemgang af det. Yes. Her har vi så vores budget, og her kan I så se vores årlige indtægter og vores udgifter hernede, og vores akkumulerede balancer, som vi har hernede, som lige nu er på 15.664 kroner. Men som I ser, så har vi en børneopsparing på 45.000. Men hvis nu ikke havde det, og vi så ændrede det her, så vil vores årlige indtægt ikke kun ændre sig, så vil vores akkumulerede balance også ændre sig hernede. Som I kan se, så vil vi kun have 664 kroner. Det samme, hvis det var med udgifterne. Lad os sige, at vi har el her, der betaler vi ca. 1.500 kroner sådan hver 3. måned. Og hvis vi nu betaler, lad os sige 5.000 i måned. Det kan godt se, så ændrer den akkumulerede balance hernede, så får vi minus. Ja, computeren klarer sammen i dag, fordi at matematikkens verden er skubbet væk, og vi har haft dansk i dag. Vi har haft besøg af gamle Signe-elever, der har været hen og fortælle om, hvilke værdier Signe-livet her har bragt dem til når vi skal flytte hjemmefra, og om hvordan det er at flytte hjemmefra, så vi også har den psykiske del af det, og ikke kun den matematiske. Det er vildt spændende, synes jeg. Så efter det, så har vi skulle skrive en klumme om det med at flytte hjemmefra, og så har vi haft en mega nederen dansk test. Word. I dag er vi torsdag, og mig og Anton, vi skal lave spil. Og Anton, du kan jo lige forklare, hvad det er, vores spil det er. Yes, jamen, vi er i gang med at lave noget, der hedder dilemmaspil, hvorhen at du har nogle normale kort med nogle matematiske spørgsmål, og når du så efter et stykke tid har slået med terning, når du går, så når du på noget, der hedder en dilemmafelt. Og på det dilemmafelt skal du stoppe, og så skal du så opklare et dilemma, hvorhen at du får 3 valgmuligheder, og så alt afhængig af hvilket valg du foretager dig, så skal du så følge den vej, som din valgmulighed var. Så du har 3 stile, du kan følge.
Og så munder de så alle sammen ud i den samme dilemma, i det samme og næste dilemmafelt. Yes, det er jeg i gang med. Nice. Jeg er ked af, at jeg ikke kunne være her i dag til fremlæggelsen, men jeg skal til England. Så I må lige være søde og give mig og Anton et 12-tal. Men jeg skal over og se England og se fodbold. Og jeg skal se United spille, så lad os lige have sådan. Glory, glory, Man United!